Hej og hjertelig velkommen til det her lille, hvad skal vi kalde det, FM-eksperiment. Jeg vil gerne lave en lille serie omkring nogle FM-eksperimenter. Nu har vi jo en god database og en masse forudsætninger osv. Et godt spil til at lave nogle små test. Og den første, vi skal lave i dag, det hedder Niklas Bendtner. Hvordan kan Niklas Bendtner klare sig i FCK? Og hvad er der måske sket om et halvt års tid? Altså når hans kontrakt udløber. Ben har jo kontrakt indtil den 31.12.2019. Det er altså 2019. Og det vil sige, lige nu i spillet, der har han halvandet års kontrakt. Jeg ændrer den så med Niklas Bendtner her, fordi han er jo. Nu skal vi se, det her, det klub, hvad hedder det, spillet her, det er jo, vi starter i 2018. Så Niklas Bendtner har en kontrakt, så det udløber 31.12.2018 i spillet her. Normalt så vil det jo være sådan, at hvis det er virkeligheden, jamen så er han selvfølgelig 2019. Men vi prøver at se, om FCK de tænker sig forlænge med ham efter et halvt år, og hvordan han kan klare den. Jeg simulerer frem til den 31.12. Og så tager vi lige en update på, hvordan det går Niklas Bendtner her i FC København. Han har nogle spillere, han skal kæmpe lidt med, det må man sige. Kan han slå nogle af de større angriber af holdet? Nu er Sotirio og Jonas Vind jo ude. Og det er en lidt ny update, jeg har fundet med alle de nye spillere. Så det vil også sige sådan en som Michael Santos. Han er også med i spil i FC København her. Så vi må se, hvordan den kære Niklas Bendtner, han klarer sig. Og ja, jeg er spændt. Jeg håber da, han klarer det godt. Det kunne være fedt at se, hvordan han klarer den. Men måske bliver det her sådan en lille, hvad skal vi sige, et lille kig ind i fremtiden på, hvordan Niklas Bendtner, han kan klare en FCK, og om han bliver i FCK. Jeg vender tilbage efter en halv sæson, og så må vi se, hvordan det går med Niklas Bendtner. Ja, så er vi et halvt år inde i fremtiden. Vi er den 30. december 2018. Så vi spillet en halv sæson, eller der er blevet spillet en halv sæson. Jeg har ikke spillet noget. Det kører automatisk, det er simuleret. Og nu tænker jeg, at vi skal prøve at se, hvordan ser det ud i Superligaen. FC København ligger nummer 1 i hvert fald. OB 2, altså Horsens 3, Midtjylland 4, 5'eren det er Randers. Så det ser sådan nogenlunde ud i ligaen. Nu er spørgsmålet, hvordan har vores kære Niklas Bendtner klaret det? Han har spillet 4 kampe, scoret 2 mål og blev indskiftet 2 gange. Spillet en enkelt Champions League-kamp, scoret et mål. Okay, det var ikke lige sådan, jeg har set det. Jeg troede faktisk, han ville spille noget mere. Men okay. 8 kampe i alt, med 4 indskiftninger. Det er ikke ret meget. Det er det ikke. den taktik, Ståle, han har valgt at bruge, det er Michael Santos og Damian Doye. Niklas Bendtner er ikke engang med på bænken. Har han været skadet? Det har han faktisk. Han har haft 2 skader af 4 uger og 7 dage. Har haft en sportsbrugsskade og en lårskade. Okay, så det er ikke fordi. Det er ikke for. Ja, det er jo ikke længe, han har været ude. Han har været ude en måned. Okay. Det havde jeg måske ikke lige helt set komme. At han slet ikke vil få så meget. Altså, jeg troede faktisk, han spillede en del mere. Jeg kan så se, at de har solgt Sotirio til Apoel. Ja, det er rigtigt nok. Den var også i virkeligheden. Okay. Det havde jeg ikke lige set. Nå. Jamen, det var da lidt en skuffelse, at han ikke spillede mere end det. Men han er måske bare ikke bedre.
Ja, jeg til... Nu når vi er herinde, så vi kan lige prøve at se, hvordan går det i de andre divisioner. Nu er det Bet Ligaen. Vendsyssel nummer 1, Vejle, Næstved. Kolding og Roskilde nederst. Viborg nummer 6, det er ikke så godt. Anden division, Jernbugt. Det ser jo fint nok ud. Ja, ja. Okay, vi tager den lige et halvt år mere. Og så prøver vi at se, om den kære Niklas Bent har fået lov til at spille lidt mere. Det var ikke meget, han har fået lov til at spille. Nu tager vi til den 1. juni 2019. Og så må vi se, han har dog forlænget hans kontrakt til 2021, kunne jeg se. Så det er da valgt at beholde ham i det mindste. Vi prøver lige at se et halvt år mere frem i tiden. Og så må vi se, om han har fået mere spilletid. Så er sæsonen overstået i Danmark, og vi er klar til at se, hvordan vores kære ven har klaret sig i FCK. Jeg er lidt spændt på, han har fået nogle, og han har fået flere kampe. Lad os prøve at se. FC København, de er i hvert fald blevet danske mestre, kan jeg se. Det er jo i og for sig fint nok. Et point efter var OB. Det var ganske imponerende. God sæson for dem. Niklas Bent... det lover ikke godt allerede, det kan jeg sige. 6 kampe, 5 indskiftninger og 2 mål stadigvæk. Det er skidt. Det er rigtig, rigtig skidt, faktisk. Ja, det... Han har lidt problemer med Bentner. Han kan bare ikke komme på holdet. De har endda spillet Europa League, kan jeg se. FC København. Og de er faktisk også videre til første knockout-runde. Var top til Inter. Nå. Det er jo... det er jo den skuffelse, han ikke får mere spilletid. Det havde jeg ellers håbet. At den kære Bentner vil få mere spilletid. Han der trods alt vundet dansk mesterskab med SK. Den har han da fået i hatten. Men har man... Og det bliver bedre, hvis vi spiller en sæson mere. Det tvivler jeg næsten på. Jeg tænker godt, vi kan prøve at spille en... Skal vi prøve at spille en sæson mere, og så give ham lige den sidste chance? Det tror aldrig nogen i verdenshistorien har sagt om Bent, at man lige skal give ham sidste chance. men det prøver vi altså. Vi giver Bent den sidste chance. Og så håber jeg da virkelig, at han kommer på hold i FCK. Nu tager vi bare et helt år med det samme. 2020. 18. juni 2020. Og så håber jeg altså virkelig, at han får noget spilletid. Det er selv for manden. Han skal ikke bare sidde i bænken i FCK. Han får debut i morgen for FCK. Måske. Mod Hobro. Og vi må se, hvordan det går med ham. Vi må se, hvordan det går. Jeg håber i hvert fald, at han kommer på banen. Men jeg skal ind og se den. Så jeg håber, han kommer på banen. Jeg er tilbage om et år i spillet altså, og så ser vi, om Bentner nu har fået noget spilletid. Velkommen tilbage. Vi har nu simuleret et år mere, så nu er vi den 18. juni 2020. Og nu bliver det spændende at se, om Niklas Bentner, han er i FCK. Jeg kan se, at at Ståle Solbakkens job, det er meget usikkert lige nu. Om det er, fordi han har brugt Bentner, det ved jeg ikke. Men lad os prøve at finde ud af det. Lad os prøve at gøre en FCK. Niklas Bentner. Han er der ikke mere. Okay. Han er simpelthen... Okay. Bentner, han er simpelthen blevet solgt. Han er blevet solgt til Guangamp i den franske liga. Han har trods alt kunne spille 16 kampe, 11 indskiftninger og 6 mål. Så det var da væsentligt bedre i forhold til FC København. Han blev solgt for 14 millioner. Så de tjente der penge på ham. Super. Okay, så... Bentners dage i FCK, det varede en sæson.
Og en sæson og 11 kampe, hvor de fem af dem var indskiftninger og to mål. Det var, hvad det blev til for Bentner i FC København, inden han blev solgt videre til en fransk klub, Guingamp. Hvilket jeg også måske tænker, det er heller ikke urealistisk, at han får en sæson i FCK, og så bliver solgt videre, eller opsagt, eller hvad de nu gør. Det ved jeg ikke. Men nu har vi prøvet det her i, og se hvad der kunne ske, og der skete svært ikke det store. Han skuffede lidt, må jeg sige. Kom med jeres kommentarer. Hvordan tror I, at FCK, eller hvordan Bender vil klare det i FCK? Og blev han forlænget? Eller blev han solgt? Eller blev han bare opsagt med det samme? Eller laver han et eller andet? Rav i den igen? Slår en eller anden mand ned? Eller et eller andet? Kom med jeres besøg og skriv en kommentar. Og så kan vi se, hvad tiden bringer. Det her det var i hvert fald alt for nu. I det her FM eksperiment nummer 1. Og det blev så med Bentner i hovedrollen. Og i morgen der kommer der en nyt afsnit af det her FM eksperiment. Jeg finder på et nyt tema, som vi skal prøve at kredse lidt om. Og så må vi se, hvad det ender ud af. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var lidt sjovt at prøve noget helt andet, i stedet for bare at se mig sidde og spille. Men at vi sådan ligesom dykker lidt ned i noget. Skriv, hvis du tænker, du har en god idé til et eller andet eksperiment. Det kunne være en spiller, vi skulle se på, eller en liga, eller et eller andet, vi skulle flytte rundt på. Vi kan gøre alt. Så skriv, hvad I synes, det kunne være, Messi skulle spille i Danmark, eller Ronaldo, eller et eller andet. Skriv. Skal jeg nok prøve at finde ud af at lave det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej.